Med udstillingen Modernisme, maleriets fornyelse 1904-41, præsenterer Aarhus for første gang sin enestående samling af danske modernister sammen med en række af deres store udenlandske forbilleder. Danmarks nok største kapacitet på området, kunsthistoriker Lennart Gottlieb, der i mere end 30 år forskede i dansk modernisme, er kurator på udstillingen, som kan ses frem til den 26. august på Aarhus. Ja, det er jo sådan, at Aarhus ejer en af de fineste modernist-samlinger i Danmark. Måske den fineste i virkeligheden. Og vi kender jo godt kunstnerne Lundstrøm, Giersing, Weie og Rude. Og nu har vi gået og kigget på dem i mange år, men vi vil gerne vide noget mere. Og det er lykkedes nu. Vi har haft en ung forsker, Lennart Gottlieb, som har brugt faktisk rigtig mange år til at sætte sig ind i det. Og nu kommer med en udstilling her med vores værker som solister. Og en stor bog, der sætter det hele på plads. Det er jo et meget specielt billede i dansk kunsthistorie på den måde, at det er jo ikke et maleri, som vi traditionelt kender det. Det er malet på udklippede stykker papir. Og når vi nu ser det her i virkeligheden, så kan vi også få afsløret en af gåderne. Og så Gelsted taler om, hvordan der er brugt et stykke snørebånd ned af hvad hedder det, gelænderet her. Og det er ikke rigtigt. Snørebåndet er der i loftet, og giver det ud fra den der slags forgyldning, som man vil være på stuk. Ikke? Men det kan man først se i det øjeblik, man ser det i virkeligheden. Og hvis man går ind med en dup, som jeg fik lov til, så kan man altså se, at det er et regulært snørebånd. Altså det er vævet fuldstændig som snørebånd. Så det er det, der klister på der. Og det er jo lidt morsomt. Og grunden til, at det er med, det er, at udgangspunktet er det billede over her. Det er nemlig vores. Danmarks første collage. Ja. Og de to sjove ting omkring det billede, det er, at det ene det er, at de faktisk arbejdede i samme atelier, Lundstrøm, som lavede den her, og Carl Larsen. Og hvis man så går ind og kigger på det, meningen er, at man kan gøre, hvad man vil, uden at der er alt for mange pegefingre. Men prøv en gang at se kompositionen her, og så sammenligne med en trappegang. Jeg er ikke den, der siger, at det er Lundstrøm, der har lavet det billede, jeg kan ikke drømme om. Men jeg kan i hvert fald garantere, at han nok ikke kunne lave det, så han ikke har stået siden af Lundstrøm. Mm-hmm. Og det er fuldstændig samme teknik, de er lavet med. Også det her billede er der klæbet papir ind i, der er malet på. Ikke nok med, at det er vores billeder, men der er så forbilleder. De danske kunstnere, også dengang, var ofte inspireret af de udenlandske. Af Picasso, af Cézanne, af Léger. Alt hvad de kunne se i Paris, og hvad de kunne se hos samlere i Danmark. Og det, de huggede med arme og ben og fåede deres eget til. Og det er meget interessant faktisk i udstillingen, at man kan møde nogle af de der verdenskunstnere sammen med vores egne billeder. Og vores egne kan godt stå distancen. Altså, de falder ikke igennem. De har nemlig helt deres egen karakter. Måske en blanding af det glade franske maleri, de glade farver, og så den nordiske tyngde, tvivlen, melankolien, som vi kender den fra Munch. Så den blanding er jo helt unik i verden, og det er den, der præger dansk modernisme. Jeg synes, det er meget interessant, når man nu kigger på det, at se de der store, tomme, eller forholdsvis pause, accenter her, som ligger også her. Ja, ja. Det er jo det. Har han set det billede? Eller et andet af Léger? Men han har helt sikkert set, ikke hos Tessen Lund, han har set i Paris, har han set andre billeder. Jeg er ikke sikker på, at han har set det billede der, for at sige det rent ud. Det er jeg ikke. Men han har set afbildninger af det, han har kendt det billede, og tilsvarende, Léger laver en serie billeder med kig ud over byen med røg. Og det bliver sådan en slags sindbillede på den moderne by, det er, at der er røg, om jeg så må sige. Og det kan man så filosofere meget over. Det interessante ved det billede for mig at se i forhold til Frederiksberg-billedet, det er tydeligt nok er en forstad. Et forstadsbillede. Og dem, der ryger, det er jo altså nogle ryger i forgrunden også, med piber. Men selve den formelle måde at bygge billedet op på, hvor man klapper rummet sammen kubistisk, og forener, hvad skal vi sige, det der naturelementerne og røgen, det er jo, og vi har nogle skorstene her og så videre, det er ikke, det er jo ikke en direkte overtagelse, men det er jo klart inspireret af den samme tilgang til moderne motiv. Inspirationskilderne er jo mange, altså for eksempel Cézanne, som jo er en af de store mestre, der netop var død i begyndelsen af århundrede, en stor mindeudstilling med ham, så alle i hele verden blev inspireret af Cézanne. Og et af billederne er jo, man ser gennem en allé, fantastisk flot maleri, som løfter os op i en helt ny verden. Og de danske kunstnere så det og blev inspireret og maler masser af billeder, som man kan se,
er inspireret af Cézanne, men de har en anden tyngde. De har nemlig den personlighed, som er den danske og den nordiske personlighed, vores melankoli og tvivl.